En morsom rejse. Skal en rejse være virkelig vellykket, må der grundige rejseforberedelser til. I den henseende var den interessante studierejse, som ledende danske socialdemokrater foretog til Tyskland i 1941, ingen undtagelse. Forberedelsen begyndte allerede før besættelsen, da Stauning modtog en af Steinkes venner, von Kohl, den senere medredaktør af Fædrelandet. Denne havde en forespørgsel fra Berlin om, hvorvidt Stauning kunne tænke sig i givet fald, det vil sige ved en eventuel besættelse, at give det danske socialdemokrati en sådan drejning, at det kunne samarbejde med den tyske nazisme. Stauning henviste von Kohl til de øvrige ledere inden for socialdemokratiet, og således var da den nærmere forståelse indledet. Det siger sig selv, at den tyske besættelse vældigt fremmede dette samarbejde. Stauning lod oprette et særligt pressesekretariat under tilsyn af Socialdemokratens daværende chefredaktør H.P. Sørensen og dennes ven Henning Dalsgaard. Dette sekretariats loyalitet over for besættelsesmagten var så stor, at tysk censur ganske blev overflødig, og de bøder, som det gav danske blade, der var kommet for skade og skrivende uheldigt, kunne ikke have faldet mere prompte, om tyskerne selv havde taget affære. Med fagforeningerne blev samarbejdet forbilledeligt. Formanden for de samvirkende, Laurits Hansen, lovede tyskerne, at han i tilfælde af kup ville slutte sig åbent til dem, for således at få fagforeningernes 510.000 mand til at stå med gevær ved fod. Til gengæld skulle så Socialdemokratiet være det eneste lovlige parti her i landet, som nazismen var det i Tyskland, og Stalins broderparti var det i Rusland. Heller ikke den socialdemokratiske presse lå på den lade side. Som H.P. Sørensen skrev i nytårslederen 1941 om samarbejdet mellem nazismen og socialdemokratiet, at det i fremtiden ville kunne blive til en fordel for os, manende ord, et hjerteligt håndslag og dansk. Artiklen er i det hele taget interessant. Den hed Glædeligt Nytår og slog fast, at hidtil var besættelsen hengået i god forståelse med de tyske myndigheder. Danskerne respekterer Tyskland som et beslægtet naboland. Samhandlen og samarbejdet må, under de nuværende forhold, blive større end hidtil, og det kan endda blive til Danmarks fordel. Faktisk var der kun én sky på himlen. Der forelå en heldigvis kun svag mulighed for, at tyskerne skulle foretrække samarbejde med Fritz Clausens nazister frem for med Socialdemokratiet. Derfor skrev H.P. Sørensen om disse konkurrenter. Derfor må hr. Clausen og hans medarbejdere, når det kan more dem, gerne fortsætte med trusler mod os, men det er usandt, uretfærdigt og ond gerning, ene at gøre sig selv til befordrere af et godt forhold til Tyskland og dermed andre til det modsatte. Efter 1.1.41. Eller, som Socialdemokraten skrev om Fritz Clausen og hans folk, at de havde ingen ret til at tage monopol på tyskvenligheden. For ikke at tale om artiklen 27. januar, hvor det hed, så længe tyske tropper står i landet, er det kongens og regeringens bud, at det danske folk må vise den tyske værnemagt ubetinget loyalitet. 2. februar fastslog H.P. Sørensen i sin egenskab af leder af den danske pressekontrol, at pressens mål er at tillempe sig de ekstraordinære forhold. I fuld loyalitet at tage de hensyn, som situationen kræver. Allerede i sin nytårsleder havde Socialdemokraten givet sin tilslutning til den europæiske nyordning, og i store artikler gennem vinteren og foråret slog bladet på tromme for den kommende europæiske planøkonomi. Og hvorledes fejredes et års mindet for besættelsen så?
ved en smuk opsats 9. april 1941 om den tyske værnemagts loyale og korrekte holdning. Disse var da forberedelserne til den interessante rejse, som førende danske socialdemokrater foretog til Tyskland i maj 1941. Lad mig lige indskyde, at det danske slogan til Staunings valgkampagne, det var jo Stauning eller kaos. Og det havde de jo fået af Hitler-Tyskland, for Hitler brugte det jo Hitler oder kaos. Så det var jo en direkte kopiering af nazistpartiets propaganda, gode slogan. H.P. Sørensen havde sat meget ind på selv at komme med, men kunne ikke opnå indrejsetilladelse. Alligevel blev det et repræsentativt udvalg, det danske socialdemokrati fik sendt afsted på den store forsoningsrejse. Socialdemokratens formand, folketingsmand Josef Andersson, rådmand Ib Kolbjørn, redaktør Bollerup Madsen fra Nordjysk Socialdemokrat, folketingsmand Frederik Dalgaard, fagforbundsleder Ejler Jensen, repræsentanter for Snekkerforbundet, Tømrerforbundet, Andelstrykkeriet, Arbejdsmændenes Ungdomsforbund, Henning Dalsgaard og endelig Harald Bergstedt. Alt pas, visum, billetter, lommepenge med mere blev ordnet let og smertefrit af partiet. Og så den 2. maj 1941 kl. 16 kom selskabet til en lille afskedshøjtidelighed på Hotel d'Angleterre med lagkage, vin, smukke ord af den tyske presseattaché Dr. Meissner og hyggestemning, hvor man i al uskyldighed gjorde løjer med, at Bergstedt ikke drak vin og drog pudsige sammenligninger mellem hans syn på afholdenheden og partiledelsens. Afrejsen den 5. maj er så fornøjelig, at den må skildres med vidnets Harald Bergstedts egne ord. 5. maj stillede så vi 12 privilegerede mænd på hovedbanegården til Morgenekspressen. Søren selv var nægtet indrejse, var ikke des mindre mødt personligt i stiv gala for at ønske til lykke på rejsen, og personligt overrække herr Meissner dagens nummer af Socialen. Der var hele galadragten værd, og formodentlig udarbejdet af Ernst Christiansen. Først et kæmpemæssigt referat af Hitlers tale i går, en redegørelse for Balkanfelttoget, overraskende oplysninger om meget små tab i Jugoslavien, det materielle udbytte så stort, at det endnu ikke kan overskues, en træspaltet overskrift direkte under bladets hoved, med flere centimeter højt resume af talen i fed håndsats. Så et kæmpe referat spændende over næsten hele forsiden. På side 2-3 halve spalter med ny stor flerspaltet overskrift. Fortsat på side 5 med to hele spalter med dobbeltspaltet overskrift. På side 6 et stort dobbeltspaltet referat af indvielsen af det dansk-tyske kulturinstitut i Østre Allé 29 med billedet af den yderst repræsentative danske forsamling, spændende fra Stauning, Jørgen Jørgensen og prins Harald til Niels Bohr og professor Carsten Høgh. Et formeligt tyskernummer højtideligt overrækt den tyske gesandtsekretær af den bukkende bladchef selv i fineste pus og med alle os socialdemokratiske spidser stående i kreds udenom på perronen. Når det er nok stadigvæk Bergstedts, som jeg lige parodierede, så skal vi jo fortsætte i den naive tone. Og da toget ruller afsted med den privilegerede socialdemokratiske delegation, startet på d'Angleterre med lagkage og vin og med den festklædte Søren stående tilbage på perronen, vinkende og råbende lyk på rejsen, der var det et historisk øjebliksbillede af rang, karakteristisk for den dansk-tyske forsoningsperiode, som mytefabrikanterne i dag vil have tiget ned. Netop sådan, i skyggen af de fænomenale tyske sejre, startede denne berømmelige rejse. Det var store dage, da de 12 udvalgte foretog den festlige udflugt til
til det sydlige broderland. For længst var Dunkirk faldet. England stod alene. Hitler beherskede hele Vesteuropa, havde delt Polen med Rusland, trængte sejrene gennem Balkanlandene, og forbundet med Rusland syntes så intimt som ingensinde. Kan man undre sig over, at stemningen mellem de 12 var så høj, og at de følte sig trygge? Da en tysk officer spurgte en af dem, Henning Dalsgaard, hvad tyskerne skulle gøre for at sikre sig Danmarks venskab, lød svaret prompte, spøgefuldt og dog så uendeligt dybsindigt. Bare vend flere sejre. Netop. Det var det, der var hemmeligheden. Så længe man sejrer, har man altid venner. Og derfor var nogle af de bedste venner, tyskerne havde dengang, de danske socialdemokrater. Siden da krigslykken vendte sig, forsvandt de stille en efter en, i hukommende det gamle visdomsord. Fare, fare, krigsmand, døden skal du lide, den der kommer allersidst skal i den sorte gryde. Og ganske rigtigt, da besættelsen var slut, var de reddet så godt som alle, og kun en enkelt, som ikke havde været rap nok i vendingen, kom i den sorte gryde. Der udspandt sig i kupéen en interessant samtale. Hør blot. Eiler Jensen angående det nye Europa. Så mister det engelske land sin frihed. Bergstedt. Jo, men det samme siger gammeldags folk jo også om arbejderen, når han går ind i en fagforening. Og faktum er jo dog, at sin sande frigørelse opnår arbejderen først, når han bliver et led i det store samarbejde. Eiler Jensen. De to ting kan man ikke sammenligne. Josef Andersson, eller hvad han hedder. Jo, forholdet er ganske det samme. Sin virkelige betrykkelse opnår et lille land først, når det bliver medlem af en større ordnet sammenhæng. Eiler Jensen, men det skal ske frivilligt. Bergstedt, hvor meget sker frivilligt her i verden? Det engelske verdensrige er ikke blevet samlet ved folkeafstemning, men ved skibskanoner. Og I fagforeningsledere har jo dog aldrig betænkt jer på at tvinge de svage eller uforstående arbejdere ind i fagorganisationen. Og det endda med både strejkevagter og knytnæver foran næsen. Almindeligt bifald i kupéen. Eiler Jensen. De to ting kan man ikke sammenligne. Josef Andersson. Jo, forholdet er ganske det samme. Bergstedt har så fuldstændig ret. Ja, sikkert. Paudiver. Som man ser ligheden mellem socialdemokratiet og fagforeningsbevægelsen på den ene side, og nazismen er nu på det sidste begyndt at falde de herre socialdemokrater i øjnene. Især kan parterne mødes i lovprisningen af knytnævens politik. Men sådan er der så mange sammenhæng til i den store politik, som undgår den menige vælgers opmærksomhed. Men hvor var det dog en vellykket tur alt i alt? Det viste sig, at det nazistiske og socialdemokratiske fagforeningsarbejde var som to alen af et stykke. Slet ikke alene det med knytnæven, men sådan alt i alt. Også Eiler Jensen forvandt sine sidste betænkeligheder og kastede sig med begejstring ud i samarbejdet. Som han siden udtalte i et interview, Socialdemokraten 17. juni 1941. Det har været en meget interessant tur med udmærket kammeratskab mellem alle rejsedeltagerne. Vi danske mødtes af venlighed og gæstfrihed, og man ville vise os så meget som muligt, adskilligt som vi danske kunne lære af. Blandt andet så vi nogle lærlingeværksteder, som vi alle synes godt om. De unge kan få fortrinlig uddannelse. I Danzig så vi et ungdomsherberg, der må siges at være af høj kvalitet. Tyskerne anerkender Danmark som et højstående kulturland og udtalte, at det danske folk med rette var et stolt folk. Men der havde så vist også været gjort meget for delegationen. Da engang der manglede plads i et tog, lod jernbaneledelsen det vente,
indtil der kunne tilkobles en jernbanevogn alene til de celebre gæster. Som glade børn på skovtur fornøjede de danske socialdemokrater sig på denne ferierejse. Alt var jo så godt. Og så var det gratis. Danmark betaler, som Stauning skal have sagt, en gang han inviterede forbipasserende ind på en beværtning i Genève. Kom bare ind, Danmark betaler. Giver det mindelser til nutiden og nogle politikere, der jeg giver. De gik fra bierstube til ølhalle og retur, uden at tage nævneværdig mere skade, end de plejede. De blev fotograferet, og så sang de så smukt. Ved afrejsen fra en kvindelig ungdomslejr sang de liebliche Hitlermädchen. Mys i den, og de danske kulturrepræsentanter svarede med den samme sang i Bergstedts oversættelse fra Arbejdersangbogen. Det vakte stormende begejstring. Den 12. maj var der afskedsfest i den tyske arbejdstjenestes palads i Berlin med vin og ølsamvær og godt kammeratskab. Og da toget skulle gå, fik den tyske omviser det danske sangerhurra. Han skal leve, og skam få den, der ikke det, og så videre, og så videre. Efter hjemkomsten sendte delegationen den tyske hovedomviser Åkjærs samlede værker og et pragtværk om København. Og således sluttede da turen, som den var begyndt, med fest og glæde. Gladest var måske i virkeligheden H.P. Sørensen, der havde fået rejsen arrangeret. Desværre viste sig i de følgende dage tegn på, at Tyskland kunne blive slået. Det forhalede offentliggørelsen af det festlige referat af Bergstedt i Socialen, hedder avisen, i flere uger. Men endelig kom det da på i fornem opsætning. Kun havde bladets chefredaktør for en sikkerheds skyld slettet tre linjer, hvor i det oplystes, at delegationen var blevet udsendt på hans initiativ. Dette kan imidlertid kun prises som klog beskedenhed. Man skal aldrig lægge sig ud med en sejr, herre. Hverken den nuværende eller den kommende. Følg det råd, og du kan blive overborgmester. En rejse var endt, og deltagerne og det danske folk var et minde rigere. Hvem kan sige andet, end vi har haft ære af vores smidige kulturrepræsentanter hos den stærke broder mod syd? Og denne artikel af Jon Galster stod trykt i tidsskriftet Øjeblikket den 15. april 1953. Ja. Næste stykkeoverskrift kapitel hedder, vi skal lige se Galster, da han forlader Holstebro Arrest. På vej fra Holstebro Arrest til det første retsmøde i 9. april-sagen. Han blev fængslet i 8 måneder, og han kommer der den geniale, rare mand, der ene mand forsøgte at gøre den danske regering ansvarlig, men det kunne man jo ikke få lov til. Vi fortsætter overskriften Hækkerup. Da det er en justitsminister, vi har at gøre med, vil jeg tillade mig at gå ud fra nogle paragrafer, som jeg beder læseren mærke sig, da vi senere vil få brug for dem. De tre første er fra straffeloven. Paragraf 152. Røber nogen, som virker i offentlig tjeneste eller værv, hvad han i tjenesten eller værvets medfør før har erfaret som hemmelighed, straffes han under skærpende omstændigheder med fængsel indtil et år. Undskyld. Paragraf 162. Den, som ellers for en offentlig myndighed afgiver urigtig erklæring om forhold, angående hvilke han er pligtig at afgive forklaring, straffes med bøde hæfte indtil 6 måneder. Paragraf 129a. Med bøde hæfte eller under skærpende omstændigheder med fængsel indtil 6 måneder, straffes den, der offentliggør bevidst usande gengivelser eller falske citater af meddelelser
om faktiske forhold fremsat i retsmøder. Og endelig fra retsplejelovens paragraf 1017, med bøder fra 100 kroner eller med hæfte straffes den, som i tale eller skrift, beregnet på at virke i en videre kreds, forsætlig eller ved grov uagtsomhed, giver væsentligt urigtige meddelelser om en straffesag, der endnu ikke er afgjort eller bortfaldet. Jamen, hvad har disse paragraffer med vores høje justitsminister at gøre? Det vil fremgå af følgende. Som bekendt var Hækkerup forhørsleder ved den parlamentariske kommissionsdomstol, og som bekendt blev der klaget over hans tone. Vidnerne blev beklikket, en blev kaldt notorisk løgnhals, en anden løgnagtig sølle SS-general. To vidner var dog lidelsesfælder, da de sad på det lokum, og en blev karakteriseret som værende blank som en barnemås. Ret plebejiske udtryk, der dog psykologisk lader sig forklare, når man kender forhørslederen som menneske. Men lad os nærmere følge en enkelt afhøring. Forhenværende folketingsmand Hartel havde i et lukket forhør, hvor tavshedspligten strengt var forholdt ham, omtalt, at Christmas Møller havde sendt et brev til P. Munk, i hvilket han ønskede oplysninger, om der havde været, hvad han formodede, aftaler allerede i marts 1940 om gnidningsløs besættelse. Meddelelse herom fremkom nu i Politikken i den besynderlige form, at Christmas Møller ikke tillagde sin mistanke nogen betydning. I et følgende forhør beklagede Hartel sig herover, i det, sagde han, meddelelsen kun kunne stamme fra kommissionsdomstolen, og den i hvert fald ikke var kommet fra ham. Hækkerup skød derefter skylden på de konservative, men da disses organisationer blev adspurgt, nægtede de, som det viste sig med rette, at have noget med sagen at skaffe. Hækkerup måtte nu gå til bekendelse. I forhøret 23.8.1951 lod han stryge de mest direkte sigtelser mod de konservative, men endnu i det trykte referat skinner hans insinuationer igennem. 31.8. fik Hartel et brev fra kommissionsdomstolen. Det endte med disse ord. Kontorchef Hækkerup beklager, at det ikke var ham præsent forleden dag, at han var ophavsmanden. Samme dag lod Hækkerup i tilknytning til et retsmøde optage følgende stenogram. Den indiskretion, som Hartel ved sidste afhøring beklagede sig over vedrørende brevet fra Christmas Møller, er begået af mig i en samtale med en af Politikens redaktører. Jeg beklager denne indiskretion, og jeg beklager, at jeg først kom i tanke om den, da jeg læste det stenografiske referat. Så man ser en meget distræt herre. Han kunne måske også have sagt, at han først kom i tanker om indiskretionen, efter at det havde vist sig umuligt at skyde skylden på andre. Men det lyder jo ikke så smukt. Men lad os nu se lidt nærmere på Hækkerups hukommelse. Vi andre, der ganske vist heller ikke i den grad var i ilden, mindes meget vel, at så længe den parlamentariske kommissionsdomstol holdt sine møder for lukkede døre, var pressen altid mærkværdigt godt informeret. Ganske vist med løgne og meget partiske løgne, men det fremgik da af dem alle, at det var indiskretioner. Jeg nævner for eksempel, at pastor Schmidt, hvis vidneudsagn steds har været visse kredse højst ubelejligt, ved flere lejligheder har beklaget sig over pressens løgnagtige gengivelser af hans udsagn, og at man har måttet dementere dem. Andre vidner er det gået på samme måde. Vi tør sikkert gå ud fra, at dommer Olrik var i god tro, da han på gentagne klager 11.5.1951 skrev, det er således ikke kommissionsdomstolen, der har ansvar for de meddelelser, der er fremkommet i pressen. Domstolen består imidlertid kun af ham og Hækkerup samt nogle skrivere, som ingen vil mistænke. Ergo, Hækkerup er manden. Lad os nu vende tilbage til vores paragraffer.
Straffelovens paragraf 162. Den, som for en offentlig myndighed afgiver urigtig erklæring, straffes. Hækkerup har løjet i retten, i det han skød skylden på de konservative, skønt han selvfølgelig vidste besked. Paragraf 152. Røber nogen. Hækkerup har praktisk talt efter hvert af de lukkede retsmøder, ladet tilflyde pressen referater. Paragraf 129a. Den, der offentliggør bevidst usande gengivelser eller falske citater fra retsmøder. Samtlige referater, som Hækkerup lod pressen offentliggøre, var fordrejede og bevidst løgnagtige. Dette tilfælde falder også ind under retsplejelovens paragraf 1017 SD. Slesvigeren 22.1.1954 stod dette trygt. Ja. Den følgende artikel er skrevet i anledning af, at jeg var indkaldt til forhør i den parlamentariske kommission. Den endte med 23 punkter, der viste, at forsvaret under Alsing Andersens ledelse havde svigtet den 9. april. Imidlertid er der med årene fremkommet så meget nyt materiale, at der kan bringes ikke 23 punkter, men 64 punkter. Jeg optrykker artiklen med de ændringer, dette påkræver. Ja. Lad os komme til hovedsagen. Sagen er overskriften 1. Hvad er meningen med den parlamentariske kommission? At den skal begrave alle meddelelser og oplysninger, der ikke passer politikerne. Hvad er meningen af den parlamentariske kommissionsdomstol? At den skal kvæle samme. Forskellen er altså minimal. Der er blot den fordel forbundet ved at anvende den sidste til afhøringerne, at politikerne kan vaske deres hænder og sige, at nu er sagen behandlet af en upartisk domstol, der i parentes hverken er upartisk eller domstol. Men sådan noget kan man altså sige, og det er godt at kunne stikke offentligheden blår i øjnene, når man ikke har en helt god samvittighed. Dette vil jeg sagt i al almindelighed. Lad os se, hvorledes denne domstol hidtil har arbejdet med sine vidner ved at forvirre begreberne, ved at gøre stort til småt, og omvendt, det samme taktik pressen benytter jo i alting. For at fjerne opmærksomhed fra virkelige problemer, så er det detaljer og uinteressante ting, man fokuserer på. Ikke? To vigtige vidner søgte man at mistænkeliggøre ved at optrævle et aldeles irrelevant penge mellemværende dem imellem. En tredje søgte man at sætte til vægs ved at forlange oplysninger om et kaffeselskab, som aldeles ikke kom sagen ved. Men ikke nok med det. Samtidig med at man på denne problematiske måde søgte at konfundere og beskæmme vidnerne, der mødte op i god tro om en fair behandling, som den man får ved vores virkelige domstole, gjorde man sig skyld i følgende. Samtidig med at man bandt vidnerne til tavshed, udsendte man uofficielt fra domstolen meddelelse til pressen om, hvorledes vidnerne havde gjort en ynkelig figur, meddelelser, der altid var tendentiøse og i et enkelt tilfælde i strid med sandheden. Men ikke nok med det. Hvis et vidneudsagn var særlig ubehageligt for politikerne, udtalte den med indiskretioner, altid beredvillige forhørsleder H. Hækkerup, sig med et urværkspræcision, højst nedsættende om vidnet til bladene, omtrent i den stil, skurken har bekendt, at det var løgn det hele. Nu i mit tilfælde, hvad vil man mig i den parlamentariske kommissions ret? Kvæle mig naturligvis, og det på ganske samme måde, som alle andre er blevet ekspederet. Man vil gøre stort til småt og gennem et timelangt russisk præget eller nazistisk præget forhør, kræve mig til regnskab for et komma. Og efter at være blevet gjort til grin for åbent tæppe, kan jeg gå med den sædvanlige, noget tendentiøse afskedshilsen
skurken har bekendt, at det var løgn det hele. Men se, det er netop det, jeg ikke vil bekende, for det kan jeg ikke. Jeg kræver bare, at tingene bliver sat på plads. Jeg er virkelig vidne i en sag, nemlig Scavenius' telefonaflytning. Men den historie har de herre parlamentarikere i 5 år nægtet at ville høre noget om. Og den vil man selvfølgelig også bøje udenom denne gang. Det er sådan en pinlig sag, ja, at vi aflyttede kongehuset dagligt, og vi gav det dagligt til tyskerne under besættelsen. Og aflyttede mange andre borgere, men altså kongehuset selv, uden de vidste, og så gav man det til tyskerne hver dag, som om, at kongehuset skulle være landsskadelige. Jeg tror, han abonnerede på Information, den gamle konge. Så er der en anden affære. Var det ikke også ham, der sagde, hvis vores jøder skal bære jødestjerne, så vil jeg sgu også gå med en. Han var jo en god mand. Så er der en anden affære. Jeg har i en artikel en jureret blandt andet Alsing Andersen. Men det fremgår klart af artiklen, at mine kilder her i hovedsagen indskrænker sig til, hvad der allerede foreligger trygt. Her er jeg altså ikke vidne, jeg har kun læst, men det er så vidt også nok i betragtning af, at politikerne ikke synes at kunne læse inden ad. Derfor må der nødvendigvis andre øjne til, øjne, der ikke som politikernes er fordærvet ved brug af forkerte briller, interessens briller, således ligger landet. Men nu er det jo klart, at jeg, så lidt som nogen anden, kan tyde hele skriften nøjagtigt. Så længe de herre politikere forvansker teksten eller sletter ud, som det passer dem. Her, mener politikerne, har de deres store chance. De tør ikke slæbe mig for en upartisk ret, men for deres egen domstol kan de måske ordne mig. Jeg skal gøres til noget, som jeg, hvad denne sag angår, aldrig har været og heller aldrig har påstået at være. Vidne. Jeg skal med eller mod min vilje bringes ind og afhøres under vidneansvar og trussel om straffe, om forhold, jeg aldrig nogensinde selv har set, men som man vil give det udseende af, at jeg har givet det udseende af at have set. Hvad jeg altså ikke har. Jeg er som sagt kun læser. Jeg har stavet og lagt sammen, hvad enten jeg lægger tallene sammen forfra eller bagfra, eller ryster dem mellem hinanden, så bliver resultatet altid det samme, at visse højtstående personer herhjemme har begået højforræderi. Domstolen i Holstebro og Viborg kom som bekendt til et andet resultat. Den interesserede læser bed sammenlignet dette, deres resultat, med de 64 punkter. Det er alt, men det er også nok. Lad det være sagt med det samme. Berlingske Tidende og med den en stor del af pressen har allerede for længst gennemskuet manøvren. Også bladene har klart indset, at komediespillet med den parlamentariske kommissionsdomstol intet har med lov og ret at gøre. Det, der her er tale om, er ikke andet end strategi. Hvorledes kan vi lukke munden på ham? Nu skal jeg altså være vidne, dog kun i tilfælde, hvor jeg ikke kan vidne. Tableau, skurken har bekendt. Over for dette forargelige komediespil, som politikerne spiller til opbyggelse for sig selv, er der andre, der tror på dem. Er der andre, der tror på dem, vil jeg gerne have lov til at holde hovedsagen frem. 2. Jeg har injureret Alsing Andersen, medlem af Folketinget, leder af det Socialdemokratiske Parti, Danmarks medlem i FN, og han tør ikke anlægge sag til renselse mod mig. Jeg skal kort sammenfatte mit grundlag. Før der skal vi lige have alle vedtagelserne, eller tilføjelserne. Ja, det må være del af det. Jeg skal kort sammenfatte mit grundlag. 1. Trods generalkommandoens gentagende henstillinger var København blottet for luftforsvar. Og det er altså omkring den 9. april 1940. Trods rigsdagens beslutning af 19. januar 1940 om, at Danmark skulle forsvares med alle til rådighed stående midler, reducerede han i de følgende måneder hæren til et minimum. 3. Skønt hæren af fuldt uddannede soldater kun talte 6.600 mand, fortalte han i mødet med partiformændene den 8. april,
at den talte 18.000 fuldt uddannede soldater. 4. Han var bekendt med Kjølsens advarende telegrammer fra Berlin, men undlod at indkalde de soldater, der var hjemsendt med våben. 5. Generalkommandoens chef, Prior, havde ønsket at se indberetningerne fra gesanterne, men blev holdt hen og fik ikke lejlighed til at gøre sig bekendt med oplysningerne fra Berlin. 6. 5. april modtoges advarsler fra Sverige og England, men i mødet med de militære chefer den næste dag blev de ikke refereret. 7. 8. april kl. 15 indstilledes marinens efterretningstjeneste. 8. Der var udstedt forbud mod efterretningstjeneste syd for grænsen. 9. Trods faresignalerne 8. april blev Sjællandske Division ikke underrettet. 10. Der var ikke indrettet luftmeldetjeneste. 11. Der var ingen vagt ved Lillebæltsbroen. 12. Der var ingen vagt ved Storstrømsbroen. 13. Korsør var ubeskyttet. Den herreafdeling, der skulle vogte Korsør, var trukket ind i landet og spredt i kantonnement. 14. Gæsser var ubeskyttet. 15. Efter at hæren var grundigt reduceret, ville generalkommandoen koncentrere de få tilbageblevne tropper på strategisk vigtige steder, især ved grænsen. Men der forlangtes af de politiske myndigheder, at vi af udenrigspolitiske grunde også skulle oprette en nordfront mod Norge, hvorved altså hærens kampkraft svækkedes yderligere. 16. Soldaterne blev forud for overfaldet trukket tilbage fra grænsen. Det var dem forbudt at indrette stillinger. 17. Hærafdelingerne var spredte, og det var dem forbudt at slutte sig sammen. 18. Der var intet foretaget til sprængning af broer, jernbaner eller veje. Intet foretaget til sænkning af færger. 19. På Falster lå nord-sydvejen hen under reparation. Ved telegrafisk ordre blev 5. april hullerne udfyldt, og vejen var køreklar til den 9. april, så tyskerne uhindret kunne køre ind uden huller i vejen. 20. Tyskerne kom til Gedser med den ordinære færge. Så dem, der besatte os, de tog bare færgen over. Der var ingen, der stoppede dem. Ja. 21. Tyskerne gik i land i Gedser ca. kl. 3.30, men først kl. 5.10 blev kasernen i Vordingborg alarmeret. 22.